det her med at udleve sine drømme, altså det handler om, at man skal være fokuseret, man skal holde fokus, man skal sætte mål og delmål osv. Men handler det ikke også om at have det rette mindset? Jo, og jeg tror ikke, mindsetet det er noget, du som sådan egentlig kan lære. Jeg tror, det er noget, du har eller ikke har. Mm. Og jeg har altid godt kunne lide at lede. Mm. Jeg har altid godt kunne lide at få tæsk. Ja. Jeg har altid godt kunne lide at kæmpe mig ud af slåskampene. Og det er jo det samme, jeg gør her, bare på en lidt mere sofistikeret måde, tror jeg. Ja. Det er et mindset, og det mindset, det skal man altså være, man skal være ærlig med sig selv. Har du det, eller har du det ikke? Og så er der selvfølgelig grader af det, det forstår jeg godt. Mm. Ja, jeg tror, altså, evnen til at tage imod tæsk og slag. Hvis du har en masse ambitioner, så skal du altså være klar over, at det kommer. Ja. Og det er jo... Men dit mindset fra dengang, at du var en knægt på 19 år, der ville kaste ud det her, og så det mindset, du har i dag, har det ændret sig? Ikke fundamentalt. Mm. Da de sagde, at ja, lad os nu se, så tænkte jeg, jamen, altså, det er da lige nøjagtigt, det vi skal. Vi skal da netop lade os nu se, fordi I kommer til at se det. Ja. Det er bare et spørgsmål om, vi skal vente 3 eller 5 år. Ja. Og jeg var så stålfast og irriteret over det, de sagde til mig, at jeg sådan nærmest blev fornærmet. Ja. Men mindsetet var der jo til, at jeg stopper ikke her. Mm. Jeg stopper heller ikke næste gang, I siger det til mig. Ja. Så jeg tror, det har udviklet sig. Det er nok blevet lidt mere fokuseret, og også du ved, at kunne kende, hvilke kampe man skal træde ind i og ikke træde ind i. Men det er stadig det samme. Stadig den samme person. Okay. Bare blevet ældre. Tror du, man kan træne sit mindset, så man kan træne sine muskler? Ja, det kan man godt. Og i det hele taget, så dine tanker og din mentale styrke bliver jo bare udviklet og trænet. Især hvis du går op i det, så ja, det kan du godt.